for invitationen. Jeg vil først sige, at jeg har også været ansat i Danmarks Radio. Det hed det dengang. Der har jeg været i 35 år. Og senere så har jeg i 10 år siddet i hovedbestyrelsen i Dansk Forfatterforening, hvor jeg også har været formand for den faglitterære gruppe i nogle år. Men jeg taler som privatperson. Jeg udtaler mig ikke på Danmarks Dansk Forfatterforenings vegne. Og da jeg har fået de her 10 minutter, så har jeg skrevet det ned for ikke at overskride tiden. Og det, jeg vil sige, det lyder sådan her. Bibliotekerne er en betydningsfuld del af dansk folkeoplysning, også kaldet public service. Men bibliotekerne er tilsyneladende ikke en del af den diskussion, der for tiden foregår om public service i Danmark. Og det burde de være. De store danske public service medier er folkelige succeser, og så de danske fra top til bund. Det er også udsat for konkurrence fra internationale mediegiganter, hvis sprog er engelsk og hvis formål er profit. Og her er vi op imod nogle kæmpemæssige udfordringer, som jeg ikke synes bliver taget alvorligt nok. Googles annonceindtjening er næsten lige så stor som hele Danmarks offentlige forbrug. Netflix's investering i ny film, serier og tv er 11 gange så stor som DR's samlede budget. Det var før nedskæringerne. Og YouTube når dagligt flere danskere end DR2 og TV3 tilsammen. Og disse giganter er ved at tage magten fra os. Sidste år udsendte Kulturstyrelsen i samarbejde med Mandag Morgen en rapport om mediernes fremtid i Danmark. Det er rystende læsning. Alle med interesse for kultur og samfund, de burde læse den rapport. Også bibliotekernes folk. Her står der, at de danske medievirksomheder har mistet indflydelse på væsentlige dele af deres forretningsmæssige værdikæde, og kun ganske få af dem har kapacitet til selv at definere de teknologiske, distributionsmæssige og forretningsmæssige standarder, som de benytter sig af, når de leverer dansk indhold til danske mediebrugere. Og den udfordring, den tager udkastet til det nye medieforlig overhovedet ikke op. Så mens Netflix og Amazon og Google og Facebook banker på døre og vinduer, så vil man beskære støtten til danske medier med flere hundrede millioner kroner. Det er en skandale. Ja, mere end det. Jeg anser disse beskæringer for at være en national katastrofe. Man kan sige, at public service-medierne er vor tids dannevirke. De har formået at fastholde mange danskere ved danskproducerede programmer, på trods af den globale udfordring. Men nu rømmes skanserne, og denne gang taber vi ikke et landområde, men store dele af vores selvbestemmelse med hensyn til dansk kultur, dansk sprog og endda vores højt besungne ytringsfrihed. Og det er ikke noget, jeg finder på. I rapporten fra Mandag Morgen og Kulturstyrelsen skriver Lisbeth Knudsen, hun var formand, hun skriver, at store dele af den publicistiske grundforsyning af uafhængige danske nyheder, information og debat til den danske offentlighed, leveret af en mangfoldighed af privat ejede og statslige medier, er truet for eksistensen. Det samme gælder den originale dramatik, den unikke dokumentar eller det egenudviklede underholdningsprogram, leveret af et kreativt dansk produktionsmiljø. Og så vil jeg føje til, at det gælder også produktionen af dansk litteratur. Og nu kommer jeg så til folkebibliotekerne, for hvor er de henne i det her billede? Ja, hvor er de? For mig at se, så virker bibliotekerne meget rådvilde. Mange af deres initiativer, det virker nærmest som nødråb. Fordi hvad skal vi gøre? Hvordan skal vi få folk til at komme her? Og jeg synes, at afstanden mellem formålsparagraffen og praksis vokser dag for dag. I deres valg af litteratur lægger bibliotekerne sig i slipstrømmen fra de store dagbladets anmeldelser, og de svigter i meget høj grad den litteratur, der rummer faktuel oplysning og debat om samfundsforhold. Når jeg kommer på biblioteket, så vil jeg have rugbrød, nærende brød, men bibliotekerne de byder på kage. Og det synes jeg er uholdbart. Seneste eksempel er, at redaktionen af litteratursiden DK
og forfatterweb har besluttet at udfase faglitterære forfattere. Og hvad er meningen? Litteratursiden og forfatterweb er første trin i en fødekæde af oplysninger om ny dansk litteratur, som biblioteker over hele landet benytter sig af. Og udelukkelsen af faglitteratur er komplet uforståelig. Den strider i øvrigt også imod formålsparagraffen. Og i en tid, hvor der tales meget om, at man skal bekæmpe fake news, ville det da være naturligt, at man satsede på faglitteraturen. For hvis der er noget, der kan modarbejde fake news, så er det da den. Og dertil kommer så, at den her usynliggørelse også har store konsekvenser for faglitterære forfattere, i det de bliver ramt økonomisk af faldende biblioteksafgift, og den er i forvejen for ringe. Der er således også nogle kulturpolitiske konsekvenser af den her nye praksis. Så hvad tænker de på? Svaret er, at det aner vi ikke. For det hele er foregået bag lukkede døre, uden offentlig debat. Jeg har i hvert fald ikke været bekendt med den. Set i lyset af de aktuelle beskæringer, det er trist. Set i lyset af den globale udfordring, er det uforståeligt. Men det åbner også for en mulighed for nytænkning. Der er noget at gøre. Udviklingen kan vendes. Og jeg har så for at være helt konkret udvalgt fire områder, hvor jeg synes, at der skal gøres noget. Det første det er, at der skal en tydeligere ledelse til. Loven om biblioteksvæsen skal skrives om, så det står klart, at bibliotekernes hovedopgave må være at vedligeholde og udvikle dansk litteratur i dens mange genrer. Og så skal der også oplyses om samfundet. De to opgaver, det må være de vigtigste. Så slut med fiskestænger og babymassage. For det andet, biblioteksafgiften bør revideres, så man kan imødekomme publikums eventuelle ønsker om triviel litteratur, uden at beskære muligheden for at belønne litterær kvalitet og væsentlighed. For det tredje, bibliotekerne bør lave deres eget litterære mediekredsløb og benytte sig af de elektroniske mediers mulighed for dialog mellem forfattere, læsere og bibliotekarer. Dansk anmelderpraksis bør udfordres. Den er så pinlig, så jeg skal ikke underholde jer om, hvordan det er. Men det er den altså. Og samvirket mellem forfatter og biblioteker bør udvides. Der skal endvidere ske en teknologisk opgradering, så bibliotekerne får platforme, der kan konkurrere med de globale giganter. Det kræver stor økonomi. Og her må man spørge, om opdelingen i 98 selvstændige enheder ikke i virkeligheden er en svaghed, der gør det svært, måske umuligt, at etablere nogle stærke nationale løsninger. Det er et spørgsmål til jer. For det fjerde, så skal bibliotekerne understøtte ytringsfriheden ved at fungere som platforme for en fri og uafhængig lokal debat. Det mener jeg, der er meget stor brug for over hele landet. Så udlej redigeringsudstyr til billeder og lyd. Stil kommunikationseksperter til rådighed. Arbejd sammen med lokale nyhedsmedier og aktionsgrupper. Hvis sådan noget skal lykkes, så kræves det selvstændighed i forhold til lokale magtkonstellationer. Og derfor så bør man indrette sig med styrelser, der fungerer efter armslængdeprincippet. Og i den sammenhæng bør man igen drøfte, om opdelingen i 98 kommunale biblioteksvæsener er hensigtsmæssig. De værdier, der skal skærmes og videre udvikles, er kort sagt de nationale værdier, dansk kultur, dansk demokrati, dansk sprog, dansk litteratur. Og jeg talte før om rømningen af Dannevirke. Lad mig fortsætte det historiske spor. Da den danske hær i vinteren 1864 trak sig tilbage fra Dannevirke, blev en bagtrop tilbage ved Sankelmark. Her lykkedes det den at standse den fremtrængende fjende. Mit spørgsmål er nu, kan bibliotekerne gøre det samme i dag? Det håber jeg, så vi vil konkludere med at sige, lad os mødes ved Sankelmark.